Nu kan du se, hvordan jeg har sat dem fast her. De sidder monteret her med stropperne, der kommer ud på den anden side, begge to. Så jeg tager dem, når de sidder fast, putter lammeskinnet på. Så tager jeg de to stropper, der hænger fast i brændesædet og kører igennem de øverste huller her. Så får vi dem lige kørt igennem hele cyklen ud på den anden side. Når du så har fået dem ud på den anden side, trækker du hele vejen indtil at barnesædet sidder fast. Det vil sige, at jeg hiver godt hiver godt i stropperne, fører dem op over, så de nu er låst. Så har du fået 2 skruer med, dem skruer du i herfra op under, bare igennem stroppen, og så klipper du igen stropperne af her, så de ikke er så lange.